Så er det tid til hurtigt check-in her på vloggen. Klokken den er cirka 6:30. Kom ud af døren cirka ved 6-tiden. Det er en god start på dagen. Det er virkelig, virkelig fedt vejr. Men jeg vil løbe hjem nu. Indtil da, så får jeg lidt fede billeder over København. Så vi ses derhjemme. Så er vi tilbage i lejligheden. Jeg har været i bad. Jeg har fået min morgenkaffe. Jeg er klar på dagen. Vi skal lave en masse i dag. Vi så 3 gange beliggenhed i går, hvor der var en vanvittig bolig fra Rungsted af. Så der fik vi virkelig motivation for at arbejde hårdt i dag. Så det er det, planen står på. Hårdt arbejde. Jeg sætter mig til at redigere gårdsdagens blog og har forhåbentligvis den klar til, når Frejs vågner. Det er det, jeg håber på. Jamen, en lille opdatering her fra formiddagen af. Jeg har lige præcis nu her færdiggjort vloggen, klippet det hele sammen, så nu er den klar. Klokken den er lidt over 10 om formiddagen. Og det næste projekt, jeg skal i gang med, det er at blive lidt klogere på, hvordan jeg kan arbejde med Instagram på Unisto. Det er lidt svært lige at knække koden på, hvordan man kommer i gang med det medie. En lille opdatering fra hjemmet i København. Hej, skat. Hej. Og lyset, det fucker dig fuldstændig. Men i det mindste har du trykket optag. Sådan. Du har lige lavet et lille opslag på Instagram. Det har jeg. Jeg er oppe på 19 følgere. 19 følgere. Woohoo! Jeg tager ud og cykler nu. Regner med at cykle til Helsingør og tilbage igen. Cirka 100 km. You gotta do what you gotta do. Vi ses. Hej. Så starter oprydningen og rengøringen hjemme hos os. Mikkel er taget ud for at cykle. Og han har cyklet op til hans forældre op ved hans båd. Selvfølgelig på afstand, for at sige hej til dem. Og jeg er så herhjemme og skal være produktiv. Men jeg har så svært ved at være produktiv, når det hele sejler. Og der er simpelthen ikke blevet gjort rent i en måned, tror jeg. Så ja, jeg vil gå i gang fra en ende af. Så har den også stået på 2,5 times rengøring, så nu tror jeg, jeg har fortjent mig et bad. Og så vidt jeg kan se på trackeren, jeg har på Mikkel, så er han også på vej hjem, så jeg tror, han bliver så glad. Også selvom det er mig, der bliver mest glad, så jeg kan ikke forestille mig andet, for det har godt nok været klamt her. Men nu er det gjort, så nu vil jeg også blive ren. Adios! Hvor er vi på vej hen nu? Til pizzamand. Til pizzamand? Og hvad er det, du skal have? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Pizzabrød. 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 Og hvor mange skal du have? 2 stykker. 2 stykker. Vi skulle egentlig have haft sushi i dag. Glemte. Der var ikke særlig god kundeservice, så vi går op og støtter vores søde, dejlige, lokale pizzamænd i stedet. Dudum. Ej, det er ikke dudum. Ej, det er ikke dudum. Det er pizza. Så er der serveret. Så godt, mand. Det smager så godt. Det er så fortjent efter sådan en lang dag. Vi har igen nået en masse af vores mål, synes jeg. Det har vi. Det er fedt, når dagen går, som man har planlagt. Helt vildt. Så det giver blod på tanden til at give den endnu mere gas i morgen. Det gør det nemlig. Og i morgen, der skal vi jo besøge familien Gentofte. Det skal vi. Det er min mors familie. Så vi tjekker ud nu her med paradisis. Alma siger farvel. Vi ses i morgen. Det gør vi. Hej.